Halløjsa alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil gerne være med. Okay, som jeg var ved at sige, før jeg blev afbrudt, så er vi for Instagram. Ja, vi har fået Instagram! Det hedder Instagram, det er der udover, hvad jeg altid siger Instagram. Jeg kalder det Instagram. Nej, men du fik udover, hvad jeg sagde Instagram. Video. Og den hedder det samme som vores kanal. LPS Moons nu. Det kom. Så. Yay. Og så har vi også fået en intro til vores kanal. Det var bare til et billede og tekst og musik og intro. Det var sådan set det for den her video. Vi ses!